fra San Francisco. Der skal jeg køre et race. Ja. Så det bliver sådan en udfordring. Aktivt. Jeg har klaret den her før, så sådan skal jeg prøve. Og jeg kommer nok klare den her. Ja. Så vi prøver lige. Så man kan klare det hele der. Og klare banen, det håber jeg kan. Ja. Og man har 2 minutter til at klare den. Eller hvis man ikke klarer det på 2 minutter, så går det ikke godt. Så vil man ikke noget, så vil man starte for. Ja. Hvis I egentlig har taget spil, så ja. Så hvis I klarer den her bane, så må I godt skrive i kommentaren, hvis jeg klarer den. I må godt huske at like min kanal eller sådan noget. Det var rigtig godt til. Ja, nej, ikke like min kanal. Abonner min kanal. Det vil jeg godt til. I må godt abonnere en anden kanal og se den. Det er en, der hedder Mille Guldgaard. Se, der klarer jeg den så ikke. Jeg gør det lige en gang til. Og så viser jeg min garage. Og jeg må godt kigge til min kanal. Og det vil jeg være glad for. Og få nogle likes. Og I må også godt kigge til ham. Bekers blog. Det må ikke godt. I må godt skrive i kommentarer, og sige om jeg er god eller dårlig, eller ok til at spille det her spil. Og køre.
skal vi til min garage, ikke? Jo, det gør vi så. Og hvis vi godt vil se, at man kører i nogle biler og sådan noget, nogle racer og sådan noget, så må jeg godt skrive, hvad det er for en og sådan noget. Okay. Eller om der er nogen, jeg skal spørge op til. Jeg rykker han op. Nej, der. Der. Den der grønne. Og sådan der. Og så prøver jeg at køre rundt det. Og så, ja, når man kører, så gælder det om at skaffe penge og sådan noget. Og man får en faktisk penge for at drift. Der er vi i hjørnet. Vi kan se det. Og der kan man godt se, at der kommer sådan penge, hvis der ikke kan se det. Og jeg kan sikkert på sådan der. Okay. Hvis man kører ind i politiet, ja, så skal det det, at de kører efter hende. Men der er nogle gange, hvor det gør, det er, at de kan, ja. Ja, det der sker. Så skal man bare køre. Hvis man ikke gør det, så bare. Og man får ret, man kan også få penge ved at gøre sådan her. Au, money. Money. 100 kroner bare for at køre under en lastbil. Er det ikke lidt vildt? Nu skal vi efter en stor igen. Jeg får 100 kroner for. Hvis I godt vil have en video på sådan noget med, så må jeg også skrive. Eller hvis det er en Indiana Jones. Lego Indiana Jones. Nu må det bare, jeg skal have penge og sådan noget. Jeg kører rundt og sådan noget. Det skal hvis der er nogle gange. Nice car, great looking girl. Yeah, I could get used to this. No, bebé, you say the sweetest things. Og fyre rejse rundt i en bus. Jeg ved ikke, jeg synes, jeg skal lave sådan nogle regler og sådan noget. Så må jeg godt sige til.
Man kan godt spille multiplayer online, og det er noget, man skal melde sig til og sådan noget. Det har jeg godt gjort. Men nu skal vi hjem tilbage til garagen. Se en brandbil. Og så kan jeg gå hen og finde køretøj. Jeg vil ikke. Ikke nogen af. Det gør den her. Og det var det sidste køretøj, jeg kører i. Jeg er cirka 16 minutter. Sådan 5-20 minutter. Jeg skal ikke filme så lang tid, så jeg holder op med lige at gøre den her tur færdig. Og den her bil er ikke så god. Der står også noget af de hurtigste biler, ikke de bedste biler. Ja. Prøv at se, om den bremser bedre op med håndbremsen. Eller ej. Okay, den bremser ikke så godt op med håndbremsen, eller jeg har bare normal brems. Og så skal jeg til at flyve op. Flyvehop 18%. What? Jeg har ikke helt lagt mærke til, hvad det hedder at køre under en lastbil. Når man kører under en lastbil. Jeg begynder at lave lastbil. Åbenbart lavet noget, der hedder en lastbil. Au! Kør. Kør. Au, lad være. Kør. Der. Han fik jeg vist en masse penge. Au. Hvor bilen der. Okay, så siger jeg farvel og tak for det.